I det dejlige efterårsvejr har Moskva Museum netop fejret de dødes dag, som man gør i Mexico. I museets foyer kunne børn og voksne dekorere sukkerkranier, lave skeletlanterner. I mange latinamerikanske lande er de dødes dag en årlig fest, hvor de døde inviteres tilbage til de levendes verden og æresgæster i familiens hjem. Udstillingen om de dødes dag er en del af en større udstilling om de dødes liv. Det er en etnografiske åbningsudstilling. Og den handler om, hvordan man lever med de døde forskellige steder i verden. Og det kan måske lyde en smule mærkeligt at sige, at leve med de døde, men vi har en tendens til i Danmark at tænke, at døden er et absolut endeligt. Og der kan vi se, at mange andre kulturer, der fortsætter man med at leve med de døde på forskellige måder. Og i Mexico, der siger man, at relationen mellem mig og mine afdøde bedsteforældre eksempelvis, den er ikke slut, fordi mine bedsteforældre er døde. Den fortsætter, så længe jeg lever. Vi talte blandt andet med Maria, som er født i Mexico, men bor i Aarhus og holder traditionen ved lige. Og det er en dag, hvor vi mindes de afdøde der i familien. Vi tænker på dem, de kommer og besøger os. Så derfor så laver vi sådan et alter, hvor de kan finde veje. Det er billeder, og vi serverer det mad, de kunne lide, dengang de var levende. Og vi holder en fest for dem. Ligesom når man derhjemme har gæster, så bynder man, så laver man mad, så tager man noget pænt tøj på. Og så mindes man de døde. Det er mine bedste forældre, som døde for mange år siden. Ja. Og jeg er så heldig, at jeg har også et billede af dem, så dem skal vi også sætte her på alt. Okay. Ligesom alle de andre. Og det er også en, her har vi også en. Det er også familie? Det er efterhånden familie. Hvem er det? Jamen, det er en af mine gode venners far. Okay. Som også har fået lov til at være her i dag. Dem skal vi også fejre. Dem skal også fejre. Ja. Fordi vi har haft en gruppe af aarhusianske mexikanere eller mennesker med tilknytning til Mexico, der bor her i Aarhus, der har hjulpet os både i opsætningen af et alter og i udstillingen om de dødes dag, der står i den større etnografiske udstilling, men også med at planlægge dagen i dag og også hjælper os herinde lige nu. Og mange af dem kan du genkende på tøjet, det festtøjet, de har taget på til i dag. Når man nu ser det her, der er lavet her, så ved jeg også, at i Mexico, der havde bæreforretningerne travlt på den dag. Ja. Hvad er det, bæreforretningerne laver? Jamen, de laver det hedder de dødes brød, og det er et specielt brød, som dufter rigtig meget. Det er meget velkendt i Mexico, og så laver man også de her kranier, som man kan købe, hvor det er ens navn på. Så ja, så navnet faktisk ja. Er på brødet på den afdøde. Nemlig. Der findes flere forskellige aldre, der sættes op. Et alder sættes op til de dødes dag, er typisk en familie dedikeret til den, der senest er afgået ved døden. Men også et alder for alle de døde. Alle de døde kan komme selv. Men der er også offentlige aldre, og aldre, der sættes op som dele af udstillinger. Og de er måske typisk dedikeret til Frida Kahlo eller andre kendte personer, eller også er de dedikeret til en begivenhed, man gerne vil mindes nogle ofre for en massakre eller lignende. Det vi har gjort herude, det er at sige, hvad gør vi, når vi gerne vil sætte et alter op på vores museum i forbindelse med de dødes dag? Og der har vi lige nu to aldre, det der står i udstillingen, som er dedikeret til en meksikansk morfar i den familie, som hjalp os med at producere materiale til udstillingen sidste efterår. Og så har vi så det alter, vi har sat op i dag, som er dedikeret til vores afdøde bedsteforældre. Så det er både vores meksikanske baggrundsgruppe, vores samarbejdspartner, og så et par museets medarbejdere, der har været henne og sætte lidt af hvert op på alteret. Og man har jo også sat gang i børnene herhenne på Moskva Museum, altså ja. De køber sådan et sukkerskelet. Ja, sukkerkranje. Ja. Ja, som de kan være med til at dekorere med noget glasur. De kan også skrive deres navn på det, så kan de tage det med hjem som et minde. Hvad gør man så? Så tager jeg en kranje med, og så får I det. Så må I selv vælge, hvilken farve I vil have. Der er en her, som er temmelig svær. Det tager cirka en time at lave den. Og så er der en, som er noget nemmere her. Skal vi ikke tage den? Så får I to af dem. Nu er du i boet i Aarhus mange år. Ja. Og har du fejret de dødes dag? Det kan du tro. Det gør jeg hvert eneste år. Så laver jeg også noget lignende af alt, der derhjemme. Og så bliver det også lagt billeder. Så du har beholdt... Ja, men altså, det gør jeg i hvert fald. Jeg laver mit lille alter derhjemme og sætter billeder og blomster og følger alle traditionerne. Er det en tradition, vi mangler i Danmark? Det er... Jeg tror, at de danskerne, de er måske ved at indtage det. Altså, det er i hvert fald tilladt at tale om døden mere, end det var for nogle år tilbage. Ja. Og sådan som vi gør i Mexico, at det er som sagt ikke noget,
tragisk eller trist. Det er, man mindes om dem som vores kære, som er stadigvæk en del af familien, selvom de er døde. Men ved at mindes om dem på den her måde, så er det, fordi de er stadigvæk blandt os.